Hej, jeg hedder Claus, og fra Sportmasters Film Løb, velkommen til. Når det kommer til nyskabende og innovative løsninger på sportsudstyret, ligger Nike altid med forrest i feltet. Og på løbeskofronten er det absolut ingen undtagelse. Tidligere i år lancerede Nike deres nyeste medlem af Luna-familien, Luna Epic Flyknit. Det er den første løbesko med skaft og i en fuldstændig stræk version, så kig med. Velkommen tilbage igen. Nu er vi ude at løbe lidt i Luna Epic Flyknit. Det første man tænker, når man ser den, det er fodboldstøvler. Fordi Nike var de første til at lave fodboldstøvler med et skaft på. Og de er så også de første til at lave løbesko med et skaft på. Og hvad er Luna Epic så for en størrelse? Først og fremmest er det Flyknit. Det er det mest iøjnefaldende, for det er her, vi har overdelen med skaftet på. Og hvad er Flyknit så? Flyknit er en ny måde at lave overdelen på en løbesko. Det vil sige, at man strikker i en lang tråd. Så undgår man syning og så videre. Og man får faktisk en pasform, der er fuldstændig ligesom at trække en sok på. Og jeg vil sige, når man tager Luna Epic Flyknit på her, så er det nærmest at trække en stram sok på, for den sidder fuldstændig tæt til helt op omkring anklen. For at få pasformen optimeret, så arbejder Nike med deres Flywire, de her små forstærkede kabler, som sidder tæt helt ned i sålen hernede. Så når man strammer til, så lukker den så bare til igen med den her sok-følelse. Så det er sådan set 2-1 i forhold til pasformen. Når jeg så siger Luna Epic, så tænker du straks Luna og Luna-familien. Og det er en helt bestemt type mellemsål, som Nike opererer med i forskellige kategorier af sko. Helt tilbage i 0'erne lavede de deres første Luna Racer, hvor der var meget fokus på letvægt. De har så lavet lidt om igennem årene. Det, der er helt nyt ved Luna Epic, er måden, de arbejder på, hvor man har indført noget laserteknologi, hvor man i de her striber, der går på langs, både på indersiden og ydersiden, og faktisk også nede under solen. Nu er den lidt snavset efter, vi er ude at løbe her. Man får skåret en masse riller, som virker støddæmpende, og de virker med noget energiretur. På ydersiden her kollapser materialet, og det tænker man, det lyder straks farligt, men i og med at det kollapser, så tager det mere farten af. Det skal nok give sig igen. Jeg vil sige, det giver en exceptionelt god støddæmpning. Under solen har Nike de her pressure mapping points, som de selv kalder dem. Det er en slags spirallignende, fjederlignende punkter, anatomisk placeret, hvor du lægger mest tryk på, når du lander, og hvor du sætter af igen. De virker som fjeder, som sagt. Når du trykker ind på dem, så kommer der også noget energi i retur. Det vil sige, at du får noget med den energi, du har lagt ned i dem, får du med igen, så du sparer noget energi. En anden væsentlig ting ved de her, som jeg egentlig ikke tænkte på i første omgang, da jeg er ude at løbe i dem, det er, at de tager afsindig godt fast i underlaget. Om jeg løber op på grusstierne her, eller jeg tager en tur på fortov, eller hvor jeg løber hen, så tager de rigtig godt fast. Jeg er enormt spændt på at komme ud og prøve dem til vinter, hvor der bliver en lille smule glat på fortoven, for jeg tror faktisk, det kommer til at virke ligesom vinterdæk. Og hvem er Luna Epic så til at løbe? Det er ikke til en stor, tung løber. Det er bestemt ikke til en pronerende løber. Det er faktisk en relativt minimalistisk sko. Den har sådan lidt den sædvanlige geometri, det vil sige, man snakker meget om drop, forskud mellem hæl og forfod. Det er fuldstændig som i en Pegasus fra Nike. Men den er let, enormt fleksibel. Der er ikke ret meget støtte i overdelen. Det skal der heller ikke være i den her, for den er til at løbe hurtigt i. Den er som træningssko til den lette løber, som løber helt neutral. Eller til en konkurrencesko kan du simpelthen også bruge den, for den vejer ikke meget mere end 230 gram. Og hvad er det henne? Ja, hvis du tager Pegasus, som er en af Nike sælger der, så ligger den på 280 gram i den samme størrelse. Når jeg selv kigger på Luna Epic, er jeg sikker på, at vi ikke kun ser den som løbesko, eller på løber for den sags skyld. Den er jo meget fashionabel, den er rigtig flot, så jeg er ret sikker på, at vi vil se den som sneaker, inden vi ser os om. Det nye er, at vi har også fået en Luna Epic Low, som du kan finde på sportmaster.dk. Det er en lidt mere almindelig, hvis man kan tale om det, udgave af den med almindelig snøring i og et lavt skaft. Det var alt for i dag. Hvis du synes, det her var spændende, så kan du følge os både på YouTube, hvor vi har vores egen kanal. Gå ind og abonner på den. Du kan følge os på Facebook, og du kan følge os på Instagram. Sportmaster. Vild med løb.